Vi kender det alle. Vi er alle mere eller mindre afhængige af nutidens teknologi. Laptoppen er en integreret del af vores hverdag og hjælper os til at løse vores daglige gøremål. Men med al elektronik kan der opstå udfordringer. Konstante opdateringer, datasikkerhed, Microsoft 365 og skyen. Alt dette kan være svært at navigere i. Når IT'en driller, sætter det en stopper for vores flow og arbejdsgang. Men det behøver ikke at være sådan. Hvad hvis der var en løsning til alt dette? Ekspertise og en målsætning om 100% perfektion vil være eneste problemstilling. Det tror vi på er løsningen. Ekspertisen til at fejlfinde, diagnostisere og eksekvere, når behovet er størst. Ekspertisen er fundamentet til god rådgivning og Furesø Datas forretning. Vores ekspertise gør os i stand til at træffe de værdifulde og rigtige beslutninger på vegne af din virksomhed. Når det er sagt, kan ekspertisen ikke stå alene uden tillid. En gensidig tillid mellem kunde og udbyder er alfa og omega til et godt samarbejde. Det er derfor vores fornemmeste opgave at møde hver kunde i øjenhøjde med personlighed og nærvær. For der er ingen, som har lyst til at føle sig som endnu et nummer i køen. Ingen kender til morgendagens udfordringer, men én ting er sikker. Vi vil være der til at løse dem.